Hej Lene. Her er vores besvarelse af vores synopse, som handler om økonomi og arbejdsmarked. Vores problemformulering lyder som følgende. Redegør for de 6 samfundsøkonomiske mål, og i hvor høj grad de opfyldes i øjeblikket, bilag 1 og 3. Analyser de aktuelle udfordringer på dansk arbejdsmarked og mulige strukturelle løsninger på dette, bilag 1 og 3. Diskuter i hvor høj grad pengepolitik og finanspolitik kan sikre opfyldelse af de 2 samfundsøkonomiske mål, økonomisk vækst og fuld beskæftigelse, bilag 2 og 3. Og vi starter med vores første problemformulering, og i vores besvarelse af den her vil vi så bruge bilag 1 og 3. Vi vil først redegøre for de 6 samfundsøkonomiske mål, som er fuld beskæftigelse, ligevægt på betalingsbalancen, økonomisk vækst, stabile priser, udligning af sociale forskelle og hensyn til miljøet. Hvis vi starter med fuld beskæftigelse, er det rigtig vigtigt krav at opfylde, da hvis beskæftigelsen er for lav, går man glip af den produktion, man kunne producere. Hvis beskæftigelsen skal være fuld, skal den være på omkring de 3-4%. I hvor høj grad er fuld beskæftigelse så opfyldt lige i øjeblikket. I september 2011 lå arbejdsløsheden på omkring de 7%. Lige før finanskrisen 2008 lå den på omkring de 3,8%. Efter finanskrisen steg den så mere og mere. Det skyldes, at efterspørgelsen var så lav, at der skete en masse fyringer. Den er faldet på det seneste, da staten har investeret i nogle offentlige projekter, som har skabt nogle arbejdspladser. Ja, ligevægt på betalingsbalancen. Det kan man opgøre i, at man har overskud eller underskud på betalingsbalancen, og hvis man har overskud, så er eksporten større end importen, og det modsatte, så er importen større end eksporten. Hvis der er underskud på betalingsbalance, så bliver man nødt til at låne penge fra udlandet, for derfor at finansiere sit eget underskud. Og lige i øjeblikket, så har Danmark ikke noget underskud, så vi har ikke noget gæld til udlandet. Vores økonomiske vækst, det er det samme som, at man vil have, at produktionen skal øges, og derfor skal vores BNP helst være på 1,5%. Den økonomiske vækst i Danmark er faldet med 0,8% fra juni til september i år, og det vil så sige, at vi har negativ vækst lige i øjeblikket. Den økonomiske vækst falder ofte under finanskrisen og lige efter, og det er arbejdsløsheden har så været høj, og derfor er produktionen lav, og derfor er væksten også lav. Stabile priser, der vil man gerne undgå voldsomme prisstigninger, da dette kan føre til krav lønstigninger, og så vil folk heller ikke investere i dyre varer, og så bliver det her produceret så mange varer, plus at udlandet mister interessen for vores varer, og derfor får vi underskud på betalingsbalancen. Priserne er høje i Danmark lige nu på grund af den nye finanslov, som regeringen lige har lavet, og derfor er væksten lav. Stabile priser, den har jeg så taget. Udligning af sociale forskelle er meget vigtigt i det danske samfund. Man udligner i dag i Danmarks grupper ved at beskatte de høje indkomster mere end de lave. Og det går den nye regering stærkt ind for, da det er meget socialt orienteret. Hensyn til miljøet. Den nye regering prioriterer miljøet meget højt. Derfor har de også lavet grønne afgifter, og det udgør ca. 5% af den danske bruttonationalprodukt. Ja, så vil vi besvare vores anden problemformulering, som lyder: analysere de aktuelle udfordringer på det danske arbejdsmarked og mulige strukturelle løsninger på dette. Og der bruger vi så bilag 1 og 3. Ikke mindst på grund af recessionen i 08-09, men også efter krisens udbrud i 2008, er beskæftigelsen faldet til, hvad der svarer på omkring 5,8% af de førhen beskæftigede, som nu er arbejdsløse. Altså der er konjunkturarbejdsløshed. Siden recessionen er det altså gået nedad for byggeri, industri og servicesektoren. Og i nullerne blev der skabt flere jobs, end der blev nedlagt, men i dag er det omvendt, der bliver nedlagt flere jobs, end der bliver skabt. Især for industrien har det været rigtig hårdt, fordi at med eller uden krise blev der nedlagt hvert år omkring 6.500 jobs på grund af, at der bliver ført nye teknologier til landet, og derfor erstatter de nogle af arbejdspladserne. Hvis man ser på den samlede beskæftigelsen, er den steget med omkring 155.000 personer inden for de sidste 20 år.
Men det er ikke alle faggrupper, hvor den er steget indenfor, fordi nemlig er den ufaglærte gruppe siden 1990 faldet med godt 37%, mens den faglærte gruppe er steget med en procent på omkring 42. Behovet for de ufaglærte falder på grund af teknologien og globaliseringspres. Der skal fokuseres på ungdomsuddannelser og erhvervsuddannelser og videregående uddannelser, fordi det er rigtig vigtigt at fokusere på det generelt højt uddannelsesniveau i Danmark, men det er også vigtigt at fokusere på gode vilkår for efteruddannelser, både for faglærte og for ufaglærte, så de kan uddanne sig, så de passer til fremtidens arbejdsmiljø. Disse problemer på arbejdsmarkedet kaldes strukturel ledighed. Og når der er tale om større udbud end efterspørgsel, er der tale om mismatch-problemer. Og som vi kan se på vores figur her, så kan vi se, at den øverste her, det er udbud af arbejdskraft, og den nederste er efterspørgsel af vores arbejdskraft. Og så har vi også efterspørgsel på varetjenester. Og hvis man har et større udbud af arbejdskraft, end der er efterspørgsel af arbejdskraft, så er det en mismatch, og det er det, vi har i Danmark lige nu. Og man kan også se på den anden måde, at hvis man har større efterspørgsel af arbejdskraft end der udbud, så kommer der også mismatch i vores samfund. Det er mobiliteten i det danske samfund, det danske arbejdsmarked, der giver problemer. Det er både geografisk struktur, der kan være problemer inden for mobilitet, og derfor skal det gøres mere attraktivt at flytte arbejdsplads. Så er der en faglig fordeling inden for blandt de arbejdsløse, og som jeg kan se i bilag 1, så skal man fokusere meget på at efteruddanne folk, og det kan man gøre ved, at man kan få en tømrer til at efteruddanne sig til en ingeniør og en fabriksmedarbejder til at efteruddanne sig som sosu-medhjælper. For eksempel, ja. Og det skal gøre, begge skal være på kortere tid, så det bliver mere attraktivt at gøre det. Altså så i Danmark skal man fokusere meget på at efteruddanne folk, både unge, men også dem, der har været på arbejdsmarkedet, og folk, der allerede er uddannet. Ja. Så vi besvarer vores tredje problemformulering, som lyder: diskuter i hvor høj grad pengepolitik og finanspolitik kan sikre opfyldelse af de 2 samfundsøkonomiske mål, økonomisk vækst og fuld beskæftigelse. Og der vil vi så inddrage bilag 2 og 3. Hvis vi ser pengepolitisk på det, så kan man inden for pengepolitik indirekte påvirke efterspørgelsen. Og lige i øjeblikket, der fører man en lempelig pengepolitik i EU. Det gør man ved at sætte renten ned. Og normalt vil man så være bange for, at der sker et subprime-lån, og det er, hvor folk låner flere penge, end de har råd til at betale dem tilbage igen. Men det er man ikke bange for, fordi at den økonomiske situation er så ringe, som den er. Og i øjeblikket vil man gerne øge efterspørgelsen, og derfor fører man den pengepolitik, man gør. Inden for finanspolitik kan man føre en stram eller en lempelig finanspolitik. I Danmark fører vi i øjeblikket en lempelig finanspolitik. Det gør vi ved at sætte statens indtægter ned og statens udgifter op, og det påvirker så efterspørgelsen, så den øges, og BNP'en den stiger, og det gør priserne og beskæftigelsen og importen også. Man vil gerne have fuld beskæftigelse og økonomisk vækst lige i øjeblikket, og man vil også gerne have, at efterspørgelsen stiger, så derfor så fører man lempelig finanspolitik. Den nye regering har lige indført en ny finanslov, hvor de har hævet skatter og afgifter, og det tjener de så 5 milliarder ved. De har samtidig også afskaffet kontanthjælpsloftet og forlænget dagpengeperioden og afskaffet startlønnen, og ændringerne i de overførselsindkomster finansierer de ved de 5 milliarder, de tjener på skatter og afgifter. Staten har givet afgifter på usunde fødevarer, og det går mest ud over de fattige i samfundet, og det er så en degressiv fordelingsvirkning. Samtidig ved at hæve afgifter og skatter, kan man påvirke incitamentet til arbejdet, og derfor vil produktionen falde, og statens indtægter vil også falde. Og det kan vi så vise ved hjælp af grafferkurven. Så vi har her. Ja, vi har statens indtægter op ad y-aksen og skattetrykket ud af x-aksen. Og her er skattetryk på 0. Og her er skattetryk på 1. Og her er det så en mellemting. Og vi kan se, at hvis skattetrykket er på 0, får staten selvfølgelig ikke særlig mange indtægter, fordi at folk ikke betaler skat. Og hvis den er på for meget, så mener Laffer-kurven, at folks incitament til arbejde falder så meget, at folk ikke arbejder lige så meget, og derfor betaler de lige så meget skat.
Derfor er det godt at have en mellemting mellem de to ting, så at statens indtægter kan være optimalt. Så som Laffer-kurven så indikerer, så vil forhøjninger i skatten formindske incitamentet til arbejdet, og derfor vil statens indtægter falde. Så derfor er det bedst at hverken føre en høj eller en for lav skatte. Ja, og hvis man laver ændringer af overførselsindkomsterne, så kan det ændre incitament til arbejde, og det viser sig, at hvis man kan få lige så meget i overførselsindkomst, som man kan få i mindsteløn netto, så kan det næsten ikke betale sig at komme ud på arbejdsmarkedet igen. Ifølge en undersøgelse fra Danmarks Statistik har det vist, at cirka en tredjedel af arbejdsløse kvinder fra mandsgruppe 1 ikke gider ud på arbejdsmarkedet igen, fordi det ikke kan betale sig for dem. Og det er selvfølgelig meget dyrt for den danske regering eller stat, og det kan ikke blive ved længden. Socialdemokraten Mette Frederiksen, som er vores nye beskæftigelsesminister, udtaler i den nye finanslovforslag, at den nye regering vil fokusere på socialpolitik. Hun mener, at det er vejen frem i modsætning til vores tidligere borgerlige regering. Indikator på dette er netop ændringen i vores overførselsindkomster. Regeringen vil også fokusere på en kickstart, og dette vil de investere i de offentlige og skabe arbejdspladser på den måde. Dette har en multiplikatoreffekt, og det vil sige, at man kaster penge direkte ud i samfundet, men det har også en negativ virkning, da det er meget kortsigtet. Ja, det var så det. Hej Lene.